Er du på udkig efter en ny bil, men usikker på, hvordan du sikrer dig den bedste handel? Drivo er online-platformen, der hjælper danskerne med netop det. Sådan kommer du i gang. Start med at danne dig et overblik ved at bruge vores guidede proces og avancerede filtre. Uanset om du er på udkig efter en sporty sedan eller en robust SUV, kan du finde og konfigurere den på drivo.dk. Når du er tilfreds, trykker du blot på Få tilbud. Herefter vil du blive kontaktet af en sagsbehandler, så I kan gennemgå købsprocessen og afklare eventuelle spørgsmål. Efter vores samtale indhenter vi tilbud på din konfigurerede bil igennem vores landsdækkende netværk af autoriserede forhandlere. Herefter modtager du dit personlige tilbud på mail, så du nøje kan gennemgå det. Nu er det din tur. Overvej tilbuddet og vend tilbage til os med din beslutning inden for et par dage. Når du har informeret os om dit valg, sørger vi for, at forhandleren kontakter dig, så I kan aftale detaljerne i købsaftalen. Vi er med på sidelinjen hele vejen for at sikre din fulde tilfredshed. Konfigurer din bil på vores platform, så vi kan sikre dig den bedste handel helt gratis. Vi ser frem til at håndtere dit næste bilkøb.